Yes. Jamen, er dejligt at være her hos jer igen. Altid dejligt, når man er et sted, og så man bliver inviteret igen. Så har de åbenbart lyst til at høre det, man vil sige. Som vi ser om efter i dag. Jeg skal tale om fastens disciplin. Og det er, nu startede jeg for snart 10 år siden en fastebevægelse, der hedder Faste for Danmark. Og derfor har det noget, jeg har arbejdet rigtig, rigtig meget af. Jeg har haft lange perioder, hvor jeg skrev en andagt hver uge, der handlede specielt om faste. Så jeg har haft mange tanker om faste. Jeg har haft mange samtaler om det. Jeg har undervist om det mange gange. Og jeg har oplevet rigtig ofte det der, at man står og snakker over en kop kaffe med nogen, og så snakker man om alt muligt, så begynder man at snakke om faste, og så begynder øjnene at flakke. Og så kan vi ikke komme hen? Kan vi ikke snakke om noget andet? Og i min egen vandring i det, så er det med faste, det er blevet noget, der er mere og mere livgivende, når først man forstår, hvad det egentlig handler om. Så jeg håber med den her tale om fastendisciplin at få ryddet lidt ud i det, som er en usund forståelse af det. For jeg tror, at fasten er en gudgiven gave til alle disciple af Jesus, så vi kan få meget mere af Gud i vores liv. Så hvis vi vil have mere af Gud, så er faste en af de redskaber, primære redskaber, han har givet os. Så jeg beder lige en hurtig bøn, og så hvis jer, der har lyst til at bare sige, Jesus, tal det, du har lyst til at tale, så åbner vi hjerterne for det. Jesus, vi bare anerkender, at der er en masse forbehold. Vi har vores kød, og vi har vores livshistorie, og det med faste, det er noget vanskeligt noget. Jeg beder om, at alle vores forbehold og alt, hvad vi ellers kan bære med os, at det må blive lagt til side, Jesus, så vi må kunne gribe, hvad du har lyst til at se til os personligt. Amen. Men hvad er faste så for noget? Det har jeg ikke slides på, men det tænker jeg bare sådan lige kort, så vi ved, at vi snakker om det samme. Faste i sit indhold, det er over længere tid at undvære oftest mad, så man ikke spiser, så at man kan i stedet give sin opmærksomhed til Gud. Der er eksempler for de fleste store ledere i kirken, om det var 40 dage, som Jesus fastede, eller Moses 40 dage også, eller Elias, eller andre. Eller der var kortere fastetider. Det var tydeligvis noget, de praktiserede. Paulus havde lange, vedvarende fastetider. Man har i Yom Kippur, jødernes forsoningsdag, der er det en fælles faste, alle faster en dag. Der er berømt beretning med Esther der går i forbøn og skal ind til kongen der, og så står der, at hun fastede uden både vand og mad i 3 dage, og fik de andre jøder til at være med i det. Så det er en stor del af det, som var almindeligt kendt på Jesu tid. Faste, det var noget, lederne gjorde. Det var noget, som Guds mændene gjorde. Det var noget, som Jesus forventede, at han gjorde. Og så som en del af bjergprædikenen i Matthæus 6, så taler Jesus om 3 discipliner, som han forventer skal kendetegne hans kirke. Han siger, når I, ikke hvis. Og så først i Matthæus 6, vers 2, så siger han, når I giver almisse. Og så taler han om det, når vi giver gaver, og sådan, hvordan vi skal gøre det, og hvordan vi ikke skal gøre det. Så kommer han senere, Matthæus 6:6, når I beder. Og så underviser han, giver os fader vor og forskellige andre ting og billeder for at forklare, hvordan vi skal bede. Og så kommer han til, når I faster. Igen, han siger ikke, hvis I faster, men han siger, når I faster, fordi at han har en forventning om. Et andet sted siger han til disciplene, hvor de bliver spurgt af nogle af de her farisæere, hvorfor faster de disciple ikke? Så siger han, at nu er brudgommen hos dem, men der vil komme en dag, hvor han ikke er der, så skal de faste. Og det er jo sagt fælles om os alle sammen. Jesus, han er ikke fysisk til stede længere, så er vi i tiden, hvor så er faste en del af det. Han siger til os, når I faster. Så det er 3 discipliner, som han fremlægger. Han forventer, at hans disciple, det er nogen, de lever med. Og lad os lige lave sådan et lille tankeeksperiment sammen. Hvordan ville kirken være i dag, hvis ikke vi havde almisse? Hvis ikke vi havde bevidstheden om at give til Guds rige og give til de fattige? Hvad vil det gøre ved os som kirker? Det vil gøre, at vores hjerter bliver hårdere. Det vil gøre en stor del af dynamikken, der driver os til at have hjerte for verden og mennesker, vil blive lukket ned. Og hvor er vi glade for, at vi har det med at give. Der hvor din skat er, der vil også dit hjerte være. Det gør noget ved os. Næsten de mægtigste våben, vi har til at føre vores hjerte til at være begejstret for det rigtige, det er ved at give.
Det er både om vi giver til den fattige, vi møder på gaden, eller vi giver til kirken, eller giver til andet. Vi styrer vores hjerter, enten til at lukke op eller lukke i, ved den måde, vi giver på. Men det er en af de disciplinerne, Jesus forventede, når I giver. Så går han videre til at sige, når I beder. Og igen, så er tankeeksperimentet, hvordan ville kirken se ud, hvis ikke vi havde bøn i kirken? Og der skal man ikke tænke særlig længe, man kan sige, så var det bare religion. Så var der ikke relation til Gud længere, og så var der ikke liv i kirken. Hvis ikke bønnen var der med alt, hvad det indebærer, så havde vi kun religion tilbage. Et eller andet, vi skal praktisere, men uden en reel relation med Gud. Heldigvis har vi både den første og anden disciplin, men så kommer vi til den tredje disciplin. Og det kan være, at man skal stille spørgsmålet lidt anderledes. Hvor er kirken i dag? Fordi vi ikke rigtig praktiserer den her faste. Og det er så det, jeg vil svare lidt igennem den her tale, hvad jeg tror, at Gud ønsker at gøre gennem fasten, og hvad han ønsker at gøre ind i dit og mit liv og ind i vores kirker. Så det, jeg håber, at det besvarer det lidt hen ad vejen. Her er et citat med Guillermo Maldonado. Han siger, vi faster ikke for at betale en pris, for prisen er betalt til fulde. Vi faster for at forstærke vores forståelse af korsets sejr, så vi kan modtage det, som Jesus har vundet for os. Så helt inde i kernen af, hvad er det faste handler om? Det handler ikke om, at det er en præstation, hvor at vi bliver mere elsket, eller har gjort mere, så vi fortjener mere. Fordi han siger, når Jesus råbte, det er fuldbragt på korset, så var det fuldbragt. Der vil ikke være noget som helst, vi kan lægge til. Alle fjenderne er besejrede. Alle hindringerne er overvundet af det, Jesus gjorde. Så enhver tænkning af, at vi lægger noget til, eller at vi præsterer noget, som lukker op for mere af Gud, er som begyndelsespunkt forkert. Faste, som jeg skriver her, er ikke en aktiv disciplin, hvor vi skal præstere noget. Det er en passiv disciplin, hvor målet er at give plads til, at Gud kan gøre noget i os. Jeg skal nok forklare det lidt nærmere, hvad jeg mener med det her. Men det er det her område, hvor jeg oplever, at faste er så misforstået. Vi har den ene beretning der, hvor at Jesus, han der er en dæmon, han uddriver, og så er det en månesyg dreng, og så står der endda nogen af de manuskripter, er det med, og nogen er det ikke med, men så står der, den her slags kan ikke uddrives uden ved bøn og faste. Og så har vi fået sådan en kategori, at faste, så er det ekstra mægtige bønner, der skal bede, så at man virkelig kan ryste noget. Og så har vi de der krisehistorier med Ester fra Gamle Testamentet, og faste med uden mad og drikke. Nej, der var kraft på, og det ændrede hele nationens historie. Og så et eller andet sted har vi fået skabt en eller anden tænkning om faste, hvor det er noget, hvor når vi virkelig, virkelig vil noget med Gud, og vi virkelig knokler på, så har vi et ekstra mægtigt våben, som om vores sværd bliver dobbelt så langt, så vi kan kæmpe endnu mægtigere mod fjenden. Og det, som er ærgerligt i det er, at hvor jeg tror, at fasten er givet af Gud for ikke at være noget, vi præsterer, men for at være noget, hvor det lukker op i os, så at han kan tale dybere ned i vores liv og begynde at arbejde noget. Når vi gør det til en præstation, så er vi ikke åbne for det, han har som sin dagsorden i fastetid. Så er vi ved at præstere noget over for Gud, hvor nu skal vi faste for den ting og den ting og den ting, sådan at der bliver mere kraft i vores bønner. Og det er ikke fordi, der ikke bliver mere kraft i bønnerne, men det er ikke noget, vi præsterer, der giver mere kraft. Det er faktisk, når Gud får lov til at komme ind og røre ved ting i vores indre, at der bliver mere kraft. Hvorfor? Fordi så bliver der mere plads til Gud. Og så er der mere. Hans sejr på korset var fuldstændig. Vi kan ikke lægge noget til, men i vores magtesløshed og brudhed, som vi giver plads til, så kan der blive mere af Gud. Paulus han har nogle interessante vers i Kolossenserne 2, 14-15, I kan læse med, om korsets fuldstændige sejr. Paulus han siger om Jesus, han slettede vort gældsbevis med alle dets bestemmelser imod os. Han fjernede det ved at nagle det til korset. Han afvæbnede magterne og myndighederne og stillede dem offentligt til skue og førte dem i sit triumftog i Kristus. Jeg vil lige tage 2 punkter ud fra det. Det gør jeg på næste slide, men bare lige læse Efeserne 2, 6-7 først, som ligger næsten sådan en forlængelse af det, han skriver i Kolossenserbrevet. Og han oprejste os sammen med ham, det er Kristus, og satte os med ham i himlen, i Kristus Jesus, for i de kommende tidsalder at vise sin overstrømmende rige nåde og sin godhed mod os i Kristus Jesus.
Så ved korset, hvis vi ser Kolossenserbrevet der er der 2 ting, der står klart og tydeligt, som Gud har udrettet på det kors. Det ene, der står, det er, at han har placeret alle vores synder og forbandelser med videre på Jesus. Vores gældsbevis. Og man kan føre alle mulige andre vers med, der fortæller, at alt, hvad der var negativt vendt, der tales om, at Guds vrede er blevet udtømt ved dommen over Jesus, sådan at vi kan blive Guds retfærdighed. Så det vil sige, alt hvad der kunne føre Gud til at have forbehold, når han ser på dig. Der tales om, at den vrede, der er over en syndig menneskehed. Der tales om alle de der ting, som handler om vores synder og de ting, der kan hindre Gud. Om de ting, vi har gjort. At det kan bremse Gud. Men så står der på korset, at han har naglet vores gæld til korset. Så alt, hvad der var negativt vendt mod os, Guds vrede, det er ordnet. Guds forbehold på grund af, at vi er syndere, det er ordnet, at Jesus tog synden på sig, så vi kunne blive Guds retfærdighed. Så på korset er vi blevet Guds renhed. Det vil sige, det der før kunne give Gud forbehold mod at velsigne os, er fjernet ved korset. Det næste, der så står, det er, at han maler sådan et billede af, at og fra den tid var det ligesom sådan når en eller anden general eller en hærfører havde overvundet et helt rige eller en by eller sådan noget, så lavede de sådan et triumftog, hvor kongen og generalerne blev ført som slaver igennem for at vise, hvor fuldstændig vi har besejret fjenden. Se, selve kongen bliver gjort til en slave og generalerne, fordi vi har udraderet fjenden. Og så maler han det billede for os, og man kunne nævne, det er synden, og det er døden, og alle mulige ting, som Jesus har sejret over så fuldstændigt på korset, at det er det billede, som de kendte fra den tid, når en sejrherre har vundet. Hans sejr var så fuldstændig, at alle de største fjender er som slaver, der går efter Jesus, bundet, knust, overvundet. Tilsammen så giver det os et billede af, hvor fuldstændig korset er. Så det Jesus har gjort på korset, det er, at han har taget sig alt, der før ville have givet Gud forbehold i forhold til mig og dig. Alle vores synder, alle forbandelser, alle vores fejl, alle vores mangler, alt som før ville gøre, at Gud ikke af hjertet kunne give os det, han har lyst til at give os. Alt det negative blev lagt på Kristus, så at vi kunne blive rene efter korset. Og alle fjenderne, alle de Satan selv og døden og alt hvad der er af fjender, som kan ramme os udefra, så maler Paulus et billede af, at de er totalt overvundet. Som en general, der har sejret over fjendens hær, og så fører dem i sit triumftog. For at vi kan fejre Jesus, der har vundet. Når man forstår, hvor fuldstændig korsets sejr er, så forstår man også, at det eneste sted, der virkelig stadigvæk kan hindre Gud, det bor her inde i vores hjerter. Fordi Gud er ikke en pirat eller en tyran, der overtager os og ikke vil give os lov til at vælge. Han lader os vælge. Og så selvom han på korset har taget sig af alle vores gæld og vores synd, og selvom han har overvundet fjenderne, så vil han ikke gennemtvinge, at vi skal tage imod ham. Så størstedelen af verden vælger Jesus fra, og han døde for deres synder, men de vælger alligevel at gå til helvede, og Gud vil ikke overtrumfe det der. Fordi hvis hjertet ikke vælger Gud, så accepterer Gud. Det er sådan, det bliver. Men Jesus, du har betalt for alle verdens synder på korset. Er det ikke bare, at alle bliver frelst nu? Nej. Fordi det, der bor i hjertet, er afgørende for Gud. Han vil ikke gennemtrumfe, at det, som er i menneskets hjerte, bliver overvundet af ham. Så selvom han har betalt for alt det negative, ordnet det, selvom han har besejret fjenderne, så vil han stadigvæk ikke fratage os vores frie vilje. Og det, vi vælger med vores hjerters indstilling, har afgørende betydning for, hvor meget vi får af Gud. Romerne kapitel 10, vers 9. For hvis du med din mund bekender, at Jesus er Herre, og i dit hjerte tror, at Gud har oprejst ham fra de døde, skal du frelses. Dit hjerte afgør din fremtid. Jesus har betalt for det, men du skal tage imod det. Og det har noget med hjertet at gøre. Matthæus 6:15. Jesus siger, men tilgiver I ikke mennesker, vil jeres fader heller ikke tilgive jeres overtrædelser. Han har for korset sagt, tilgiv dem, for de ved ikke, hvad de gør. Han har lavet en blankocheck til al verden for at sige, alt er tilgivet. Og så dog siger han, hvis du i dit hjerte ikke vil tilgive, så bliver den
tilgivelse, jeg har givet for korset til dig, bliver holdt tilbage. Fordi det, vi tænker i vores hjerter, har afgørende betydning for at hindre Gud. 1. Peter 3:7, specielt vers til os mænd. I mænd skal lige så være hensynsfulde i samlivet med kvinden som den svagere part, og I skal vise jeres hustruer ære, så sandt de også er medarvinge til livets nådegave, for at jeres bønner ikke skal hindres. Igen, det har det noget med hjerterne at gøre. Den måde, jeg behandler min kone på, den måde, jeg viser hende respekt og ære. Gud siger, hvis du træder ned på hende, bagtaler hende, eller behandler hende dårligt, så vil det gøre noget ved dine bønner, så at jeg ikke vil besvare dem. Igen, det der bor i mit hjerte har afgørende betydning for, hvor meget af det Gud har betalt på korset, hvor meget det bliver frigjort. Jakob kapitel 4, vers 3. Eller I beder og får alligevel intet, fordi I beder dårligt, kun for at ødsle det bort i jeres lyster. Igen, jeg tager forskellige vers, fordi der er noget i os, der har svært ved at tro, kan vores hjerter have så stor indflydelse hos Gud? Men Bibelen siger det klokkeklart. Hvis ikke I tilgiver, så holder Gud tilgivelsen tilbage. Hvis I behandler jeres koner dårligt, så vil Guds velsignelse over jeres bønner være væk. Hvis I kun tænker på jeres egne lyster og jeres egne længsler, så vil jeres bønner blive hindret. Alt sammen tilbage til, vores hjerter har afgørende betydning for, hvor meget af Gud vi får. Er I med? Virker det ikke sandt? Så har vi i det gamle testament det primære kapitel, der taler om faste. Det er Esajas 58. Jeg vil udfordre jer til at læse det inden for den kommende uge, når I kommer. Jeg må virkelig tage tid til at læse den tekst. Men det har vi, de første vers her, der ser vi først, hvad de tænkte dengang. Der har vi først til Esajas 58, 3-5, at de kommer og siger over for Gud, Gud, hvorfor ser du ikke, at når vi faster, og indser ikke, at vi spæder vores legeme? Og så kommer svaret fra Gud. På fastedagen driver I handel, og jeres arbejdere jager I med. I faster, I kiver strid og kaster med sten i ondskab. Når I faster, som I gør nu, bliver jeres bøn ikke hørt i himlene. Tror I, det er den faste, jeg ønsker? Så det her, det er vores primære tekst om faste i det gamle testament. Så siger han, den der måde at faste, hvor I bare knokler og lægger livet ned og tager lange perioder, hvor I ikke spiser noget, og I virkelig søger Gud og beder og læser i ordet. Hvis samtidig jeres hjerter ikke er rigtigt i forhold til dem, I har under jer, så får I ingen bønnesvar. Og så går han videre til at sige, hvad fasten efter hans hjerte er. Nej, den fast, jeg ønsker, er at løse ondskabens lænker og springe årets bånd, og sætte dit undertrykte i frihed og bryde hvert år. Ja, at du deler dit brød med den sultne, giver huslys til hjemløse stakler, at du har klæder til den nøgne og ikke vender ryggen til dine egne. Da skal dit lys bryde frem som morgenrøden, og dit sår skal hurtigt læges. Din retfærdighed går i spidsen for dig, og Herrens herlighed er bag dig. Det han dybest set siger her, det er, de der bønnesvar I længes efter, den der lægedom, den der ledelse, den der udfrielse, hvad end det er, det vil bryde hurtigt igennem. Gud vil være levende til stede iblandt jer, og det kommer ud fra en fast efter hans hjerte, som er, hvor vores hjerter bliver rettet ind. Vores hovmod, vores stolthed, vores hårdhed, vores utilgivelighed. Han siger, når I tager jer af det der og begynder at behandle mennesker ordentligt, og lader det være det, som fasten handler om, så bryder det igennem hurtigt, det I længes efter at få. Så han siger først, hvis de første vers, den der måde med at bare bruge fasten som noget, hvor I knokler og faster. Han siger, det giver ikke et klap. I kommer og brokker jer over, I faster, der sker ingenting. Så siger han, nu skal I høre, hvad for mig faste handler om. Det er at kigge ind af i sit hjerte og så se, hvordan er det i forhold til de svage? Hvordan er det i forhold til dem omkring mig? De der hjemløse, dem der. Han siger, når I begynder at gøre fasten til noget, hvor I tager jer af de der svage, så vil de bønnesvar, I længes efter, de vil blive givet med det samme, prompte, hurtigt. Faste afslører hjertets tilstand, og det er derfor, det er så vigtigt, når jeg tog de der Kolossenserne 2. Når Jesus på korset har ordnet alt, der var negativt vendt imod os, og har overvundet alle fjenderne, og det eneste sted, der virkelig kan hindre Gud længere, bor her i mit hjerte.
så er det rigtig, rigtig vigtigt at finde ud af, hvad der bor i mit hjerte. Ikke også? Vil du gerne have mere af Gud? Vil du gerne opleve så meget mere af det, Gud giver? Så siger han, så find ud af, hvad der bor i dit hjerte. Giv Gud en åben dør til at komme og spejle for dig. Hvad er det, der er selvisk og sygt og selvoptaget og egoistisk og hovmod inde i dit hjerte? Fordi det er det der mere end noget andet, der hindrer dig fra at få alle de velsignelser, Gud har klargjort til dig. Det er det, når jeg kalder det, at det er en passiv disciplin. Faste handler ikke om, at vi skal præstere noget og være mere. Faste handler om, at vi skal give en tid til Gud, hvor han får lov at tale ind i vores liv og synliggøre, hvad der bor herinde, som er de ting, som virkelig står Gud imod og hindrer Gud. Og så skriver jeg her, og det kan være, at det er provokerende for nogen, vi praktiserer alle en form for selvmedicinering, så vi undgår at mærke, hvad der virkelig bor i hjertet. Gennem mad, gennem slik, film, serier, bøger, snak osv. Det er ikke noget, vi snakker så meget om, men det er den virkelighed, vi lever i. Når du er lidt ked af det, når du er ensom, så tager jeg lidt mere chokolade. Så ser jeg lidt mere serier. Jeg ved, det er måske lidt meget, jeg har set af fjernsyn på det sidste, men dybest set, det er, at jeg har ikke lyst til at mærke, hvad der bor herinde. Og jo mere udbrændt, jo mere ked af det, jo mere trykket jeg er, jo mere såret jeg er, og det, som de i kirken gjorde ved mig, eller det, som min kone sagde til mig, jo mere jeg lander i mønstre, hvor jeg selvmedicinerer, hvor jeg sørger for at give mig selv den trøst og styrke, jeg har brug for. Fordi jeg har ikke lyst til at mærke, hvor ondt det gør. Men det Jesus vil med fastens disciplin, det er at hjælpe os til, i stedet for at medicinere os alle mulige andre steder, så få lagt de der ting til side. Slik og mad og alt det, du fylder din tid med fjernsyn og skærm og sådan noget, og så tage tid og så sige, Jesus, nu vil jeg ind og mærke, hvad der bor i mit hjerte. Nu vil jeg give dig plads til at komme ind og vise mig, hvad der er i mit liv, som hindrer dig, sådan at du kan gøre noget ved det. Jesus, er mine bønner hindret, fordi den måde, jeg behandler min kone på? Så kom og vis det til mig. Jeg vil gerne vide det. Hvis mine bønner bliver hindret, Jakob 4, fordi at jeg er selvisk og tænker på mine egne lyster, at det er det, der hindrer dig, Gud, så kom og vis det. Eller hvis Esajas 58, hvis mine bønner er hindret, fordi at jeg tænker så meget på mig selv, og ikke tager mig af de fattige og de svage omkring mig. Jesus, hvis det er det, der bor i mit hjerte, kom og vis det til mig. Kom og tal ind i det, som er i mit hjerte. Jeg oplevede for eksempel, da jeg startede den her fastebevægelse, så oplevede jeg, at min første lyst var, hvis jeg skal lede en fastebevægelse, så skal jeg virkelig være en af dem, der har fastet mest. Så nu skal jeg i gang med at faste. Og jeg vidste med det samme, det er religiøst det der. Peter, nej. At Gud kalder dig til noget, det er noget fra ham, og du skal ikke vandre med det, som om at du har gjort dig fortjent til det. Så jeg lagde det væk. Men så oplevede jeg i løbet af de kommende måneder, at jeg fik en voldsom lyst til at tage en 40-dages faste. Og min forhistorie var, at jeg kunne ikke lide at faste. Så når jeg fastede, så var det for at gøre det som en gave til Gud, og så få det overstået. Og når der var en uges faste, så når der 3 dage igen, jeg begyndte at meditere over maden, jeg skulle spise, og begyndte at købe ind til det, og med sekundet fasten var færdig, så var jeg klar igen. Nu er det overstået. Og jeg kom igennem en fastetid, og var lige så frustreret efter, for den havde ikke givet mig det store. Men jeg havde trods alt været lydig. Gud sagde, at jeg skal faste, så faster jeg. Fordi jeg gjorde det til et eller andet, der bare skal overstås. Og ikke forstod, hvad Jesus vil med faste. Og fordi jeg gjorde det til en eller anden præstation over for ham. Men så den her lange faste, det jeg oplevede de første 20 dage af fasten, det var, at jeg blev så deprimeret. Fordi jeg kom i berøring med ting i mit hjerte, som virkelig var syge. Og jeg havde helt lyst til at opgive at faste. Jeg havde lyst til at opgive min bønnetjeneste, for jeg blev så modløs af det. Og nu vil jeg ikke tage tid til at fortælle, hvad det handler om, men det er det, der sker. Grunden til, at vi har spist og spist så meget, grunden til, at vi har set så meget fjernsyn, grunden til, at vi har flygtet fra os selv, er, fordi der er noget, der gør ondt. Og det at komme i berøring med det, er at komme i berøring med noget, der faktisk gør ondt. Noget skam, noget dyb ensomhed, noget forkastelse, noget mindreværd. Men det er det der i hjertet, der styrer vores liv. Og hvis det ikke vi tager os tid til at lade Jesus komme ind i det, så bliver virkeligheden, at det er noget døre i vores liv, vi har lukket af for. Men de døre, som har allermest indflydelse på vores relationer med andre mennesker. Hjertet er sygt, men Gud kender det. Jeremias kapitel 17, vers 9-10.
Hjertet er det mest bedrageriske af alt. Det er uhelbredeligt. Hvem kan gennemskue det? Jeg, Herren, udforsker hjertet og renser nyrerne. Jeg giver enhver efter hans færd og efter hans gerninger. Det er noget af det, der sker i fastetider. Faste er givet for, at Gud kan operere i vores hjerter og synliggøre. Når vi holder op med at selvmedicinere med fjernsyn, med slik, med mad, så begynder vi at komme i berøring med, hvad der er hernede. Og det er som at komme op på operationsbordet og sige, hvad bor der i mit hjerte, Gud? Nu får du en tid til at arbejde med det, så jeg kan give mit hjerte ægte til dig, så jeg kan invitere dig ind i det, i stedet for at flygte fra problemet, så jeg kan tage vare på det, som er sandt. Han bruger ofte ord til det. Det er derfor, jeg har taget de her vers fra Hebræerne 4 med. For Guds ord er levende og virksomt og skarpere end noget tveægget sværd. Det trænger igennem, så det skiller sjæl fra ånd og marv fra ben og dommer over hjertets tanker og meninger. Og det har vi brug for. At Gud hjælper os, fordi i vores verdener, vi er så selvindbildte. Vi har ikke kontakt med, hvad det virkelig handler om. Hvad vores motiver er. Og der kan Jesus i fastetid, og især med hans ord, så kan han skære ind til benet og så sige, Peter, det du tænkte var godt, det er dybest set selvisk. Det, der drev dig til at reagere på den måde, det var på grund af det her i dit liv. Yes. En anden grund til, at vi faster, det er, i den her verden, og især i vores moderne verden, så er hjertet fyldt til bristepunktet med sanseindtryk. Vi bliver bombarderet med ting. Det kører stærkere og stærkere og stærkere. Jeg kan huske, jeg så en sådan science fiction film, den første Star Trek, som var lavet i starten af 70'erne eller sidste 60'erne. Og der er der sådan de har lavet sådan en lille model af et rumskib, og så bruger de vitterligt 5 minutter i starten af filmen for at føre den rumskib ned fra jorden og så op til det store rumskib. Og man sidder som barn af en moderne tid, så man, kom nu videre, jeg keder mig, er du klar over? Og så de film, man har i dag, især hvis du ser MTV eller musikvideoer, det er bare det, som var langsomt at dvæle ved ting, er blevet dan, så du kan næsten få et epileptisk anfald af noget af den måde, tingene kører på. Og så oven i det, så har vi e-mails, som kommer hele tiden, sms'er, der kommer hele tiden, sansindtryk, musik, der kører hele tiden. Folk bliver totalt bombarderet med, og det er en del af vores selvmedicinering. Så vi er sådan på flugt af at mærke, hvad der bor i vores hjerter, fordi vi er totalt fyldt til bristepunktet. Vores hjerter har en vis kapacitet. Og når vores hjerter er fyldt, så er der ikke plads til mere. Ordsprogene, kapitel 27, vers 7, står der, den mætte sparker til honningen, men for den sultne er alt bittert sødt. Forestil jer det her. I har lige været til julemiddag. Det er god mad, okay? Bedste mad i år. Og så er der også lige mormors småkager, og der er konfektstæger. Og så har I sagt, jeg giver bare slip. Det er alle de der, vi kan faste, når vi bliver efter, vi kan holde op med, vi kan træne alt det der, når det bliver nytår. Nu giver jeg slip, nu skal jeg bare nyde al den gode mad. Og så, når dagen aften er forbi, og du bevæger dig tung hen i bilen og kommer hjem, så står din nabo klar. Og din nabo, han er en af verdens bedste kokke. Han er en mesterkok, som laver den bedste mad, der findes. Og han har lyst til at give dig en julegave. Så i det du kommer hen, og han ser, du er der, så kommer han løbende ud, og så har han lavet din livret. Han har forsigtigt spurgt dig, hvad er din allerbedste mad? Og så kommer han og afleverer den her bedste mad, der overhovedet kunne laves til dig. Og hvordan reagerer du så på det? Mere mad. Fordi den mætte sparker til honningen. Når vi er stopfyldt, så vil vi ikke kunne genkende, hvor godt det, der kommer fra Gud er. Fordi vi vil være som en, der kommer fra en julemiddag, og så synes vi, jeg orker ikke mere. Og det her, det er et symptom af store dele af kirken i dag. Vi er så overfyldt med andre ting, og så står vi og skiller hinanden ud, for at du ikke kan få dit andagstider til at fungere, du ikke beder nok. Men problemet er, at vi går ikke til rodbehandling af det. Fordi vi behandler det som om, at du skal bare lige tage dig sammen. Men når bæret er fyldt, hvis du bliver ved med at hælde på og give dårlig samvittighed, så ændrer det ikke på, at det kommer aldrig til at lykkes. Hvis der skal blive mere af Gud i dit hjerte, så er der noget, der skal tømmes ud først. Og det er det, fasten er givet for at få tømt ud i noget af det, der fylder os. Fordi sandheden er, at Gud er hamrende spændende. Ordet er hamrende spændende. Det er ikke
at jeg skal tage mig mere sammen, som er løsningen. Det er, at der skal tømmes noget ud af mig, så jeg kan genkende, at det er honningen, der kommer fra Gud. At Gud, han er så fantastisk at være sammen med. Det vi gør med unge i dag, hvor vi får at have et lysshow for de unge og kørende musik og gør Jesus spændende igen. Der er ikke noget galt i det, men det er et problem, når vi ikke samtidig lærer dem, at grunden til, at Gud ikke er spændende for dig, grunden til, at andagslivet er tungt for dig, det er fordi, du følte så meget andet, og det er først, når du får tømt ud i det der, at Gud begynder at blive spændende for dig. Dit hjerte kan ikke bære mere, når det er fyldt, så er der ikke plads til mere. Hvis du virkelig vil have mere af Gud, så er du nødt til at skrue ned af andre ting, for kede dig, kom ud af det der tempo, du er i, så du igen kan komme ned og smage og se, hvor god Gud er. Og hvis ikke du er villig til det, så kan vi køre lysshow og alle mulige ting. Det vil bare være som at hælde vand oven på et bæger, der allerede er fyldt, så flyder det videre og vil ikke ændre det store. Men først når vi begynder at praktisere, så sige, hvor bæger i hjerterne skal tømmes ud. Der skal være tider, hvor vi keder os, hvor vi ikke selvmedicinerer, så vi kommer ned og mærker, hvad der bor, så der bliver plads igen til, at Gud kan være spændende. Jeg har nogle af de faste, jeg godt kan lide at lave, det er sådan en mediefaste, hvor jeg tager lang tid. Et halvt år er sådan noget, hvor jeg kun må læse i Bibelen. Og ved I hvad? Det er så interessant, når at jeg til at starte med, så er Bibelen kedelig, og jeg har læst det før, og som man nu ofte oplever. Og jeg keder mig. Men så når jeg ikke ser fjernsyn, og ikke har alt muligt andet, og bare lige så stedet der oplever, der kommer en anden puls i mit liv, og stille og roligt, der bliver tømt ud. Og jeg lander. Så når jeg i de perioder læser Bibelen, så er Bibelen hamrende spændende, fuld af liv i en grad, jeg aldrig havde drømt om, den kunne være. Jeg kunne huske, jeg startede i den her halvårs mediefase, jeg havde med at læse fra 1. Mosebog og 2. Mosebog, og da jeg kom til 3. Mosebog, Gud talte så mange ting til mig i den her bog, som ellers regnes som det mest kedelige, at da jeg var færdig med 3. Mosebog, så havde jeg lyst til at gå tilbage og læse den en gang til. Og jeg læste den i et langsomt vers for vers tempo. Jeg havde fået så meget af Gud, mens jeg læste den. Fordi Guds ord er indblæst af Helligånden. Den er så fuld af liv. Når vi oplever, at den ikke er fuld af liv, så har det ingenting med Bibelen at gøre. Det har ingenting med Gud at gøre. Det har alt at gøre med os og vores fyldte hjerter. Yes. Så for mig, det er derfor, jeg kalder faste en passiv disciplin. Det er ikke noget, vi præsterer. Det er en tid sat til side til Gud, til at han kan hjælpe os med at finde ud af, hvad bor der i mit hjerte. Og når vi så faster fra mad og spise ting, men også fra de ting, der tager vores tid, så kommer vi ind og mærker, hvad der bor i vores hjerter. Og ved I hvad? Når det, der bor i vores hjerte, er det, der hindrer os fra at få bønnesvar fra Gud, det, der hindrer os fra at få de velsignelser, han har klargjort til os, så er det det allerbedste, vi kan gøre, at komme i kontakt med, hvad bor der herinde i vores hjerter. Og så den anden billede i det. Når fasten er en tid givet af Gud for at tømme det ud i, hvad der bor i vores hjerter, så er det en gave fra en anden verden. Gud han siger, hvis du tømmer ud, så kan jeg følge på. Men hvis ikke du vil tømmes ud, hvis du bare vil køre livet videre med alt det andet, du er fyldt med, så skal du ikke regne med, at der bliver særlig meget plads til mig. Og jeg vil ikke sige, at det er så, siger Herre, men det er bare sund fornuft og visdom fra Gud. Hvis du vil have mere af Gud, så er du nødt til at have perioder med faste. Fordi et liv i vores verden, så bliver vi overfyldt. Og livet i vores verden er vi på flugt af vores hjerter. Men det er det, der bor herinde. Der mere end nogen anden enten lukker op for Gud, eller bremser for Gud. Han har på korset taget sig af alt det andet. Men han vil ikke overtrumfe din vilje. Og derfor har han givet os fastens disciplin. Tider sat af til at komme i kontakt med os selv. Tider sat af til, når vi kommer i kontakt med os selv, at det, som er ensomt, det, som er fyldt med skam, det, som dybest set er forkastelse, som vi ikke har lyst til at røre, endelig i de perioder kan vi bringe dem til Jesus. Ikke flygte fra dem og så sige, Jesus, kom med lægedom, kom med liv. Og det er også derfor, der er så meget kraft i faste. Det er ikke dybest set, fordi det er en præstation, hvor vi gør noget for en Gud. Det er fordi, at det Gud kan få lov at gøre, når han kommer ind i vores dybeste sår og kan bringe lys ind i der, hvor der er mørke.
vil gøre, at vores liv bliver bygget på Gud i en langt større grad, end de nogensinde var før. Så bliver han ikke et eller andet, vi bare hælder ovenpå, eller en lille ting. Så begynder han at blive mere og mere integreret helt ned i vores rødder og vores liv, at Jesus virkelig er Herre. Og så slutter jeg af med de her magtesløshedens styrke, som Paulus fik så stor åbenbaring af. Fordi det er det, som i sin kerne faste også er. Faste er at acceptere en tid, hvor jeg bliver magtesløs. Hvor jeg ikke kan løse det her. Hvor jeg ikke hurtigt kan mætte mig selv og komme ud af det. Men hvor jeg overgiver mig til en proces i Guds hænder. Og så siger Gud, jeg kan ikke, men du får lov. Og så skriver Paulus det der. Ved ham var det de der 3 gange tårn i kødet. Han bad og fastede og sagde, Jesus, tag det fra mig. Men Jesus sagde nej, for jeg vil hellere have, at du er magtesløs. Men han svarede, min nåde er der nok, for min magt udøves i magtesløshed. Jeg vil altså helst være stolt af min magtesløshed, for at Kristi magt kan være over mig. Det er det, der sker i fastetider. Vi accepterer tider med magtesløshed. For at vores liv ikke skal bygge på vores styrker, men for at hans styrke kan få langt mere plads. Og så vil vi opleve livsforvandlende møder, radikal forvandling i vores bønnetider, og at Jesus kommer tæt på i en grad, vi ikke havde forestillet os var muligt før. Men igen, det er vores hjertes indstilling. Det er vores valg. Du kan leve videre resten af livet uden at faste. Men Jesus siger ikke, hvis I faster, han siger, når I faster. For han ved, hvor meget i en liv i en falden verden, hvor meget vi har brug for det her, hvis han virkelig skal være herre i vores liv. Amen.